Hej. Planen er, at jeg lige havde tænkt mig at give en lille kort introduktion omkring trading, for også at ønske at forklare lidt, hvad det er for noget i meget kort. En kort forklaring, så man får en idé om, hvad det er for noget. Det er lidt i kontekst i det, jeg har lavet de sidste 6 måneder. Prøv på at give en introduktion i, hvad det er for noget. Først så vil jeg bare lige, jeg bruger noget, der hedder TradingView, som er en platform, hvor man kan analysere og udvikle programmer og alt, der egentlig har med trading og så videre. Jeg trader kun på kryptomarkedet, så det er et marked, der er åbent 24/7. Det vil sige, at der er ikke noget i billedet, der berører, at man skal vente på et marked, der hverken lukker eller åbner. Det kører hele tiden uden ophør. Så det er ikke at sammenligne med at handle aktier for eksempel, hvor man kan være afhængig af at holde en aktie over weekenden og vente på åbningen om mandagen for eksempel, eller tænke sker over natten, fordi det som sagt, det er 24/7, og du kan altid komme ind eller ud. For at give et billede af det, man ser her, det er et billede af nogle forskellige candles, eller bar, som man kalder det også. Hver eneste bar her, i det her tilfælde, fordi der er valgt en dag, det kunne også have været 1 time, det kunne være 10 minutter osv., og alt efter hvad man vælger, så hver eneste bar repræsenterer, og det er i det her tilfælde 1 dag, for det er det, jeg har valgt. Nogle af dem er mørke, nogle er mere lys i farven. Det er også bare noget, jeg har sat op på den måde, det kan man gøre, som man vil, men i det her tilfælde, så er de mørke, det repræsenterer, at prisen den er opadgående. Opadgående på den måde, at hvis man tager det her som eksempel, den ene bar her, så havde den sin startpris her, sin slutpris her, og fordi at slutprisen er højere end den startpris, så bliver den mørk. Det samme sker med næste, der har man startprisen er selvfølgelig samme pris som dagen før sluttede på, for det sker jo i samme sekund, så at sige, i løbet af, jeg tror det er klokken 12 om natten, er det, at det skift sker, at der bliver genereret en ny bar. Det står faktisk her i siden, om 12 timer og 23 minutter bliver der genereret næste bar her. Så det er korrekt, det er kl. 12 om aftenen vores tid. Og det er igen på under mine opsætninger, jeg har lavet det sådan. Men i hvert fald, så den starter sin pris der, slutter sin pris der. Næste bar, den starter sin pris der, slutter sin pris der, som er lavere. Og derfor bliver den så lys. Så det vi har haft kortvej her, de her 1, 2, 3, 4, 5 dage, det har været en opadgående trend. Det vi har her 1, 2, 3, 4 dage, der har vi haft en nedadgående trend. En fortsættende. Selvom der har været en kortvarig prisudvikling her, som har været opadgående, så generelt set over de dage her, lidt over en uge, er det en nedadgående prisudvikling, som er. For at lige forklare sådan lige helt plain, så er det jo sådan, at man kan både trade markedet nedad, og det er det, der hedder shorting. Så egentlig, at du så at sige, tjener penge på, at markedsprisen den falder, hvis du har valgt, at det er en shorting ordre. Så det kunne altså se noget lige ud sådan her, at man lavede en ordre, lad os sige på den her bar, at man gik ind her, så på det der tidspunkt, så gik man ind i en trade. Så er der så det, der hedder stop loss, det er, at man i hvert fald vel vigtigt, når det er, at man automatisk trader, så fordi at hele princippet er, at du holder ikke nødvendigvis øje med en trade, du lader det bare køre sin gang. Så der vil, i det her tilfælde, vil man så vælge at sige, okay, jeg vælger på forhånd at sætte mit stop loss, hvis den prisen går imod, det vil sige egentlig bliver opadgående, selvom jeg satser på det nedadgående, så ønsker jeg at lukke handlen der, og så gå ud med et tab. Men hvis derimod prisen fortsætter ned til en anden angivelig pris, som jeg tror vil ske,
så siger jeg, jamen hvis det ikke sker, så skal den så lukke handlen til den pris, jeg så har forudsat. Og i det her tilfælde, så, og det er bare et eksempel, så kommer man ind i handlen her. Man vil, hvis prisen har udviklet sig heroppe over, så vil det have været med et tab helt fiktivt, i det her tilfælde på 9,32%. Hvis der havde været en win, så ville jeg have kommet ud med 15,78 i overskud. Og det samme kan man jo gøre i den anden retning, i det der er en long, at man satser på, at markedet har en opadgående tendens. Så havde man jo så gjort noget lignende sådan her. Så det var bare det for at give en kort instruktion for, det hjælper til at give en forståelse af det, jeg kommer til at vise fremadrettet. Jeg prøver, min hensigt med den her video, det er at give det info, som er relevant, men prøv på at ikke bevæge mig ind på en masse ting, som egentlig bliver for nørdet og for irrelevant. Jeg giver bare lige en kort overblik visuelt nu her over de forskellige. Når man snakker en trading bot, så en trading bot er jo i virkeligheden bare et program, man har udformet, som leder efter nogle forskellige betingelser i markedet. Der er mange forskellige strategier og teorier og alt muligt, man kan integrere ind i et program, som bliver betingelser for at gå ind i en trade, gå ud af en trade, om det så er med loss eller med profit. Hensigten er jo i virkeligheden, at man, lad os sige, det er jo bare kvalificeret gæt. Alt, der har med trade at gøre. Man kan sige egentlig også, om du vælger at købe en eller anden kryptovaluta i dag, for så sælge den om et år. Så det er jo altid et kvalificeret gæt på, at du satser jo på, at prisen vil stige over tid, for at så kunne sælge den. Det er jo det samme med at gå ind i en fond. Du har jo et gæt. Du aner ikke, hvad der kommer til at ske, men det eneste, du kan basere det på, er historisk data. At fordi at over det sidste, det kan være SP500, den har udviklet sig på den her måde, så sandsynligheden for, at den vil fortsætte med at gentage det samme, der skete igen og igen, indikerer, at man har troen på, at det samme vil ske. Men der er jo ingen garantier, i og med det er rent gætning jo. Uanset hvad det er, man involverer sig i, når det har med trading at gøre, så aner du ikke, hvad der sker i morgen, så derfor er det bare gæt. Det man så kan gøre, det er, at man kan have kvalificeret gæt, eller så kan man have tilfældig gæt. Det jeg selvfølgelig har prøvet at udvikle her, er kvalificeret gætning, det vil sige bruge så mange forskellige redskaber og værktøjer for at få korrekte gæt. Så jeg laver lige alle de her forskellige bots, det vil sige programmer, der hele tiden står og leder efter nogle betingelser, og går ind i en trade og har nogle parametre, de skal arbejde indenfor med hensyn til, hvor man går ud og hvor man går ind og hvor osv. osv. Så det ser noget lignende sådan her ud. Det alle sammen er egentlig bygget op efter samme model, hvis man kan sige det sådan. Og det har noget at gøre med, at jeg både visuelt og så videre, så har jeg udviklet dem lidt baseret på både hvad jeg kan lide, men også så jeg, som sagt, jeg har arbejdet med det her siden januar, så jeg kan skille lidt ad, hvad det er for nogle forskellige strategier osv. Jeg går meget hurtigt igennem dem, men den her eksempelvis er en strategi, der er baseret på noget, der hedder range and breakout. Det vil sige, at den leder efter, hvis prisen bryder ud af et range, som det hedder, en prisleje, den har bevæget sig inden for gentagende gange igennem historisk data, og når den så bryder ud af den, så vil den så gå ind i en trade i troen på, at prisen vil fortsætte i den retning. Og det er jo så det, der sker her. Lige nu er der faktisk i gang med en trade, som jeg kom ind i den 26. kl. 18.45. Og som I ser den her trade, så har den udviklet sig. Mit mål er, jeg vil gerne have den hernede og ramme den grønne linje. Når den rammer den grønne linje der, så kommer jeg ud med et overskud. Ligesom man kan se her på tabellen, det her det er de sidste 15 trades. Så man ser de foregående sidste 8 trades har genereret plus, og så den 9. trade, 9 trades tilbage, var der så et tab.
Og som man sagtens skal se, så at når den gætter forkert, så at sige, at egentlig at prisen arbejder sig i en anden retning, end man egentlig har gættet, så er tabet langt større end wins er. Det er ikke 4 gange større. Jo, det er det faktisk i gennemsnit, kan jeg se her. I gennemsnit så er et tab, eller et win af 2,2, og i gennemsnit så er et tab af 12,62. Det bedste, den har præsteret på de her 271 trades, som den laver statistik baseret på, det bedste, den har præsteret er 43 trades i træk, hvor den gætter rigtigt, og det værste, den præsteret er 3 trades i træk, hvor den gætter forkert. Det er selvfølgelig en strategi, der er sårbar på den måde, hvis at det lige pludselig skulle ændre sig, at den gætter forkert kontinuerligt. Lige nu har den gætter rigtigt 88% af gangene, og derfor er det en profitable strategi, som man kalder det. Og det er baseret på data siden januar til nu. Så på 6 måneder har den lavet 271 trades. Hvis man går lidt tilbage i tid, bare for at få det visuelt, alle de grønne prikker illustrerer en profitable trades, og alle de røde prikker illustrerer en tab, loss trade. Så det kommer sådan med mellemrum, og der er perioder her, og det er klart, at den periode, hvor de 43 trades var rigtig fin, men det der egentlig er, for ikke at fokusere så meget på, hvad der skete før, så egentlig det, jeg holder øje med, det er de sidste 15 trades. Det er klart, at hvis det bare gentager sig igen og igen per 15 trades, det går være 10 trades, at det her mønster, det ændrer sig, så det er klart, så vil jeg nok sætte det på pause, eller revurdere, hvad det for noget, der sker. Men indtil videre, så i hvert fald de sidste 15 trades, de er gået i 21% i plus. Så der er egentlig ret stor plads til nogle flere losses, hvis det skal være. Men det er bare lige for at forklare. Og der er en masse forklaring i, hvordan man bygger sådan noget her op, men det korte og lange, det er, at det er egentlig bare et program, der leder efter nogle betingelser i markedet, og så har man sat ind både nogle adaptive, men også nogle fastsatte parametre, som den skal arbejde inden for. For eksempel den gule linje her, den har en margin, den kan få lov til at arbejde inden for at flytte sig, alt efter udvikling. Så derfor er der også varierer det lidt i nogle losses, hvor jeg har så valgt, at når den så tager en gevinst, altså den skal tage gevinst ud på en fastsat procentsats. Grunden til, at der er 2, lige for at forklare tabellen her, egentlig så kommer man ud på 2,4%, men fordi at der er fees, og på grund af, at der er noget, der hedder slippage, det vil sige lidt forsinkelse i, hvornår signalet bliver sendt til broker, og hvor det egentlig bliver eksekveret, der varierer det en lille smule. Så derfor så mister man faktisk lidt af procent, og det også ser man ind heroppe, det er at egentlig, så hvis alt var smooth, og der ikke var fees i en perfekt verden, hvor det var gratis, så havde man egentlig på de her 271 trades klaret at høste 191% i vækst, men i stedet for så på grund af fees og slippage, som det hedder, så sidder man igen med et overskud på 136%. Men det er bare for at forklare, fordi at alle de andre, jeg kommer til at vise, bliver egentlig lidt samme princip. Det er de samme ting, som jeg kigger efter. Det der er med det, det her det er jo automatisk trading, det vil sige, at jeg er faktisk ikke selv involveret i det, der sker. Jeg holder ikke øje med det andet, end jeg holder øje med de her data. Fordi den skal bare have lov til at gå ind i trades og gå ud af trades med de parametre, der er sat, og så skal jeg egentlig ikke tænke så meget mere over det. Lige for hurtigt forklare, hvorfor at den røde eller stop loss er så langt derop og take profit er så kort afstand. Det er fordi, at lige den her strategi, der er det ofte, som man ser gentager sig igen og igen, det er, at den går ind i en trade for at så fortsætte den retning for at retrace egentlig, få et tilbageslag langt, men for så til sidst ende ned i
Og det går faktisk igen, ser det også her, går op og nærmer sig faktisk, altså for at så gå ned og igen og igen. Og den her vil formentlig gøre det samme, den har sit tilbageslag her og vil ende ned her. Så man kan sige, mere eller mindre, så er det 9 ud af 10, den gætter rigtigt. Så sandsynligheden for, at den her trade, den kommer til at afslutte hernede ved den grønne linje, er jo 90% mere eller mindre sandsynlighed for, at det kan selvfølgelig også ende med, at den kommer op og rører den der, og så er det en loss. Men det er bare for at forklare, at den her strategi har brug for et spillerum, før at den kommer herned. Og det er ikke alle strategier, der er sådan. Det har noget at gøre med, hvad betingelsen leder efter. Det er at ofte efter et breakout, som det hedder, som det den her leder efter, out of range, så mange gange så retracer den back, altså så har den prisen vil presse sig ned i det range, den var før, for så rigtig bryde ud af det igen. Ja, nu blev det lidt teknisk, det var bare lige for at forklare. Den her strategi, den leder efter noget, der hedder fair value gaps, så det vil sige, at der sker en pludselig udvikling i markedet, plus nogle andre filtre osv., jeg har implementeret, hvor at den så estimerer, at prisen vil så retrace. Det er jo egentlig det, der er sket her. Det er, at der er en radikal prisudvikling her, som presser i nedadgående retning. Og det er det her program leder efter, eller den bot, den leder efter, det er, når det sker, plus nogle andre parametre, så er det et tegn på, at prisen vil slå tilbage til der, hvor den egentlig lå før. Og det er faktisk præcis det, der sker, det er, at prisen har ligget her, og så bryder den pludselig ned. Og det den så siger, okay, jeg er ret sikker på, at den vil komme til at bryde op igen i den prisleje, den lå før. Og det er præcis det, den gør. Den bryder ned, man går så ind med ønsker om, at den skal derop igen, bryder så godt ned igen der, og holder sig hernede, for at så bryde op igen. Og så går den så ud med overskud. Og det har den så gjort 110 gange i løbet af de sidste, det bliver så 2,5 år, fordi det her det er en meget, altså man kan sige, den her har mange forskellige parametre, der skal passe ind, før den tillader at gå ind i en trade. Så der er meget mere konservativ, for at sige det sådan. Den skal have mange flere ting, der skal passe ind, før den overhovedet åbner en trade. Det skal være en sand, altså den skal vurdere det der som en sand signal, som det egentlig er i det her tilfælde. Fordi man kunne godt finde mange andre tidspunkter, hvor at for eksempel her sker jo samme koncept, at den har en radikal nedbrud, men der er nogle andre ting, der ikke opfylder kravene til entering trade, og alle de opsæt er jo ting, som jeg sætter op inde i programmets indstillinger. Men anyways, i hvert fald, så generelt set, så gætter den rigtig 9 ud af 10 gange. Det er jo som sagt, det her det er jo i sammenligning med den anden, som var over 6 måneder, som har formået at høste 136%, så den her er over 2,5 år og har formået at høste 276%. Så all in all, så er faktisk den forrige er lidt mere effektiv, men den er også meget mere aggressiv. Og fordelen med den her, vil jeg sige næsten, det er, at den har når den gætter forkert, kontra gætter rigtigt, så er det næsten en tredjedel, hvor den anden var jo næsten, det er jo en femte del i stedet for. I forskellen her er det faktisk mere end en femtedel, det er op til en hel sjettedel. Så man kan sige, at den her kan tolerere mange flere fejl og stadig gå i profit. Så win-raten kan egentlig være en del lavere end det, der stadig være lønsom. Hvorimod den anden er meget afhængig af en høj win-rate. Den her, i og med det er 1-3 cirka, så kan man faktisk bare så længe, at den kan faktisk tolerere at procentmæssigt. Jeg mener det er, og så længe den er over 70%, så 75% er det vel, så er det stadig en lønsom strategi. Jeg kan ikke helt huske det. Der er sådan en tabel, man følger, når man udregner sådan her. Men i hvert fald, så bare for at give et eksempel, den udfører ikke trades ofte. Der kan godt gå, nu er det jo siden den fuldførte sidste trade, er der allerede gået 3 dage. Hvorimod at den her, som jeg viste før, den har cirka 1 trade per dag. Videre til næste, den her, det er en meget, meget mere langsigtet trade. Så der
Altså der kan gå måneder imellem en trade. Det er mere egentlig at sammenligne med en fond. Det er, at baseret på flere år, så har den faktisk en trade i gang i måneder. De svingninger, meget store svingninger egentlig procentmæssigt, der foregår her, er ikke nok til at slå den ud, fordi fokuset er egentlig, den skal ned og ramme den grønne linje her for at komme ud, eller op og ramme den røde linje for også at komme ud med tab selvfølgelig. Her er egentlig store indhøstninger over lang tid, så det er mere egentlig en bot for at stabilisere og ikke være så, hvad skal man sige, den bliver ikke påvirket af markedet her nu. Det holder sig inden for det, der sker her. Og hvis det så går galt, jamen det er jo det, vi ser her, så loser den for eksempel 27%. Endnu et godt eksempel på, hvorfor at hver enkelt bot kan jo ikke få hele din kapital at arbejde med. Den får bare en lille del hver, og så bliver det summen af total præstationen af alle botsene til sammen. Der bliver en stor gryde, så at sige. Så længe de alle sammen generelt set går i overskud, så bliver det summen jo totalt. Så det er lidt mit forsøg, det er at køre lidt efter 3 forskellige præmisser. Det ene det er, jeg har nogle bots, som genererer op til 25 trades om dagen. Jeg har nogle andre bots, der præsterer dagligt. Og så har jeg nogle andre bots, der laver ugentligt, og så har jeg nogle, der går over måneder. Og det er alt sammen med det fokus at forsøge at lave et alsidigt og et fleksibelt sammensætning af bots, som hvad skal man sige, er så lidt sårbare over for markedet, markedets forskellige hvad skal man sige, perioder. Og udover det, så bruger jeg også cirka 6 forskellige strategier, det vil sige, at hver enkelt bot leder efter sin egen unikke betingelse for at gå ind i en trade. Så det vil sige, at det er ikke sådan, at jeg har 12 bots, og alle 12, hvis der crasher et eller andet marked, at det så bliver en betingelse for, at alle 12 bots går ind i en trade. Nej, det er helt forskellige ting, de leder efter, som sker på forskellige tidspunkter i markedet. Nogle kan godt lide sidegående, kedelig, eller hvad kan man sige, meget lidt bevægelse, det er deres entry. Nogle leder efter ekstrem volatilitet og bevægelse i markedet, og så videre. Så det er lidt for at skabe den der, at man på en eller anden måde prøver på at imødekomme den ubalance og de svingninger, som er i markedet. Det er egentlig det, der hele pointen. Nu skal jeg lige skynde mig lidt, så jeg hopper bare lige videre her. Lidt det, som vi så før, det er igen bare en, der leder efter nogle betingelser. Den har så, når den gætter rigtigt, så har den et større profit, end hvis den gætter rigtigt. Så her er det fokuset, ikke win rate, her er fokuset, eller det er egentlig bare, at ud af 10 trades, så gætter den 6 forkert og 4 rigtigt. Men det er sådan set ligegyldigt, fordi når den gætter rigtigt, så er det 3 gange så meget, end når den gætter forkert. Så det er bare, igen, det er den her strategi og de betingelser, den leder efter. Den gætter mange gange forkert, men når den så gætter rigtigt, så er der større profit i det, fordi jeg kunne godt forklare lidt dyrt, men jeg tror, det er vigtigt, at jeg bare lige springer over. Men det er i hvert fald baseret på, igen, de sidste 2,5 år, der er lavet 68 trades. Igen, den er meget konservativ, og den er meget krævende. Selvfølgelig har jeg sat op, at jeg vil hellere have kvalitetssignaler end mange signaler. Fordi så sandsynligheden for, at det er et korrekt signal, er større. Og det er vel at mærke sagt i, at jeg kun har 4 rigtige ud af 6. Men med en strategi, som har det, der hedder en risk-reward ratio 3-1, som det her er, det vil sige, at 3-1. Så når jeg gætter rigtigt, så får jeg 3, når jeg gætter forkert, mister 1. Så skal man egentlig bare have alt over 33% i win rate er jo stadig profitable. Så man kan sige, at i grove træk, der har jeg 7-8% af tradesene, som er ren profit i den strategi, som er her. Det her det er det, der hedder swing trading, det vil sige, at en strategi, der er baseret på at altid være i en trade. Det vil sige, at den lukker aldrig en trade, den er altid i en trade. Det er bare enten om det er opadgående eller nedadgående. Så det ser man skifter her, den skifter hele tiden med fra short til long, skifter fra den ene type nedadgående til opadgående, nedadgående. Og så for hver eneste gang,
så flipper den, så at sige. Det vil sige, at den tager ud gevinsten, men fortsætter så i den modsatte retning. Og det gør den selvfølgelig ikke fejlfrit, men den gør det 66%, det vil sige, at den gør det dobbelt så mange gange korrekt, end den gør det forkert. Og der er en god balance mellem, at når den laver fejl, der er en på 11, men den laver også en rigtig der på 12, så er der en der på 1,5, den laver fejl, men så er der så en der på 2, den laver rigtig. Så er der en der på 5, den laver fejl, men så er der så en der på 5, der er rigtig. Og så er der nogle store wins her på 69%. Det er en anden ting, jeg godt kan lide med den her, at den her type strategi, den er meget lidt følsom, så der skal ret meget til, for at den ændrer retning. Og det gør, at eksempelvis, både selvfølgelig så har det jo en indflydelse på, hvor lang et trade foregår. For eksempel den her trade her, som eksempel har foregået over 91 dage, så det er jo lang tid, hvor den egentlig bestemmer sig for ikke at ændre retning. Men det er en rigtig beslutning, fordi den er generelt set stadig en opadgående tendens. Der vælger den så at sige, okay, der er en masse filtre og en masse info, der er med til altså når den skal beslutte sig for at ændre retning. Det beslutter den sig faktisk for der, meget, meget kort vej. Så, og det er jo faktisk det, vi kalder et falsk signal. Det er, at tingene ligger til rette, sådan den mener, nu skal vi faktisk til i den anden retning. Så nu er det på tide at høste den her vækst, for at så gå i den anden retning. Det er fint nok egentlig, fordi man kommer jo ud med en høst på de her 69%, og lad os sige, at man havde fortsat fra det her punkt op til det her punkt. Der var yderligere 12%, den kunne have, så at sige, i den helt perfekte verden. Men det er stadigvæk, altså det er fordele og ulemper, altid. Der har den sådan en meget, meget, meget kort trade, men det er jo så også, faktisk så går den også ud i profit. Den går ud med 1,31 fordi det er en lille nedadgående udvikling, før den så beslutter for at gå op igen. Så all in all, rigtig fint. Men pointen er bare, at det som er fint med det her med, at det er meget lidt følsomt, det giver plads til, at du får de her lange, profitable trades, og så kan man tænke, ja, men får du så ikke de samme i den anden retning? Nej, det gør man ikke. Det makse, den har gjort negativt, sådan set, det står her i max drawdown, det værste, den har performet på de her 65 trades, som er 2,5 år, det værste, den har præsteret på noget tidspunkt, det er sammenlagt, altså det vil sige forkerte, eller hvad man siger, negative trades i træk, har trukket din investering ned på 20% ned i alt, og det er faktisk formentlig den her, så vidt jeg ved. Så det er egentlig ikke andet end 6 trades siden, at den egentlig har lavet det. Så det er jo en på 7, en på 2 og en på knap 12. Det er de trades til sammen, efterfulgt af hinanden, der så skaber den der negative procent her. Hvorimod at hvis man tager for eksempel den her periode fra trade 55 ned til trade 47, så har du en lang større profit period. Så den, og også du har ikke nogen enkeltstående tab deroppe i nærheden af 69. Den største i det her, den kontekst her, det er 12%. Jeg kunne godt gå lidt tilbage i tid for at få et mere bredt billede af det. Det er jo så Bitcoin, der handles på her, så der har vi masser af historik at arbejde på. Så jeg prøver på at bare gå tilbage til et random periode i tiden. Så nu er vi tilbage i juli 24, og så kigger vi 2,5 år tilbage. Der ser vi lidt samme billede her igen. Det er, at jo, der er nogle losses, en på 5, en på 1, og en på 7, en på 3, en på 2, en på 2, en på nogen på 0, eller andet. Men det, som går igen her, det er, at vi har stadig nogle ret store wins. En på 10, en på 64, en på 14 og en på 40. Så det, der er rigtig fint med den her, det er, og det er vigtigt at forstå, det er ligegyldigt, om det er en nedadgående pris eller opadgående pris. Det er lige så fordelagtigt, om prisen falder, styrtdykker faktisk over en måned. Fordi så er det bare en nedadgående trade, vi har gang i. Men nu er det jo sådan, at kryptomarkedet generelt set har bare været opadgående de sidste 5 år. Så derfor, og det ser man også, der er klart flest grønne, altså opadgående trades, eller er det ikke flest, men der er i hvert fald perioderne af en trade er klart længst. Her kommer der faktisk
Det er det, vi kalder en sidegående periode. Og det er også fedt med den her, det gør ikke så meget, fordi den er altid i trade, og den korrigerer jo egentlig. Så det er sådan nogle små wins og losses. Det er formentlig egentlig noget lignende, den her periode kunne have været det. Jamen så taber den 0,30, så taber den 2, jamen så vinder den 1,1, så taber den 2, så vinder den 7. Altså det er små udviklinger, men all in all så opvejer det faktisk hinanden. Nu brugte jeg lidt lang tid på det her. Men det var bare lige for at vise, at uanset hvad tidspunkt vi kaster den ind i, så opfører den sig egentlig ensartet og kommer ud med et overskud i perioden. Man bliver med at kigge på det tal, der er hernede, at totalt set ud af de 20 trades, den logfører her, så længe det der tal der er positivt, så er jeg godt klar over, at en trade i mange tilfælde, for den her trade for eksempel 20 dage, så det er jo igen, det bliver lidt ligesom en fond. Det er, at man tolererer, at nogle måneder, der falder den, og kan godt falde store procenter, men totalt set, så er det en opadgående proces. Så det er en relativ, ikke fordi man skal bruge det ord, når man snakker trading, for det er altid involverer jo risiko. Der er ikke noget, der er risikofrit, og det er uanset om du handler aktier, om du handler fond, eller uanset hvad du gør, så vil det altid baseret på historisk data. Det er altid, man er jo altid sådan, man siger, det her det er sådan, det har været i fortiden, så derfor tror jeg, at det vil fortsætte med den. Og så er det klart, at noget er sket 1000 gange i træk, så sandsynligheden for, at det sker 1001 gange, er jo relativt stor, hvis det har været et ensartet billede i 1000 andre. Men det er aldrig en sikkerhed, så man kan ikke sige, at det er 100% risikofrit, men i hvert fald baseret på data og sandsynlighedsberegninger osv., så indikerer det meget godt, at det ender ud til at være positivt. Ja, så det er jo lidt for at lige forklare lidt omkring de her forskellige trades. Så det jeg lige igennem før, det var det her med swing trading, som egentlig skiller så meget ud fra de andre typer af trading, eller hvad jeg vil sige, strategier, som jeg har. For eksempel den her, som vi har set på før, som der egentlig er en del forskellige af. De leder alle sammen efter nogle specifikke betingelser, og de betingelser giver go for at gå ind i en trade, og i det den går ind i traden, sætter den allerede sin stop loss og sin take profit parametre. Så på forhånd, selvfølgelig med det undtag af, at lige præcis den her der er den gode linje, den har et margin, man kan få lov til at arbejde indenfor, så man er ikke helt på forhånd sikker på, hvad losset bliver, men der er fastsat, hvor mange procent der er tilladt. Men ellers så er de rimelig fastsatte i det, man går ind i en trade, ved man også, hvad det enten ender med på den ene eller den anden måde. Det er klart, de her, der, for eksempel den her, der er på vej nedad nu, man er inde i en long trade, en short trade, mener jeg. Man har ingen idé om, hvor den ender. Der har man egentlig fuldstændig sat sin lid til et program, at den har evnen til at sende et nyt signal om, at nu skal vi skal bevæge os i den anden retning. Men det var bare lige for at forklare lidt den generelle forskel på swing trading, som det her hedder. Der er det jo indikeret med rød baggrund er short, og blå er long. Men i hvert fald, så det er sådan lidt, jeg visuelt har valgt at bygge det op, for at jeg kan lidt adskille de forskellige ting. Lidt det samme princip. De sorte felter er egentlig død tid, hvor den ikke er i en trade. Labelsene fortæller jo, hvad det er, der sker. Så den er lidt mere aggressiv. Det er stadigvæk trades, der foregår over den her, for eksempel den specifikke trade her over 6 dage. Generelt set også en strategi, der gør det relativt godt. Har igen langt større wins in average, end den har losses, og den har stadig flere wins, end den har losses. Så totalt set, baseret på 128 trades, som er de sidste 2,5 år, gør den det rigtig fint. Når jeg bliver ved med at sige 2,5 år, så grunden til, at jeg siger det, det er fordi, at jeg er på, alle dem, jeg egentlig har været på indtil videre på nær den første, det har været i 1 hour timeframe, det vil sige, at hver eneste bar candle repræsenterer 1 time, og så ved jeg, at det, den kan kigge tilbage på og basere de her data på, det er 2,5 år. Havde jeg trykket på 1 dag,
så havde det været altså hele levetiden, så at sige, af coinen, så ville vi kigge mange år tilbage, og så ville det være data baseret på et helt år. Men når man leder efter signaler, så signaler er baseret per candle per bar, og man kan sige den udvikling, der sker på candle per bar, så derfor er der ret stor forskel på, om du arbejder på 1 minut, timebasis eller dagbasis. Jeg prøver på hele tiden at få balancen mellem gerne trade så ofte som muligt, uden at gå på kompromis med, at de signaler, eller man kan sige betingelserne, at de er så korrekte som muligt. Går lige videre. Er lidt samme strategi, som vi har set på før, hvor den egentlig leder efter nogle betingelser og går ud med fastsatte data. Ja, så det der er med det her, det er, at nu viser jeg bare lige kort, hvordan det ser ud inde på det, som hedder en broker, altså det vil sige selve handelsplatformen, så det her inde, hvor selve tradesene bliver eksekveret. Herinde har vi, pågående trades. Så det er jo som sagt trades, som botsene selv har startet og selv lukker. Og egentlig ikke noget, jeg holder så meget øje med. Det får lov til at bare gå sin gang. Det jeg prøver på at holde lidt styr på, det er de her afsluttede trades. Selvfølgelig at det ikke stikker helt af, men holder sig inden for det som ligesom målsætningen og tanken. Der er også lidt omkring noget af det, jeg prøver at forbedre. Her ser man feesene, som er betalt. Det er klart, det er noget af det, jeg kommer til at arbejde lidt fremadrettet med. Det er at prøve at minimere feesene, for det har noget at gøre med ordretyper osv. Man kan også bruge noget PT, det vil sige en specifik kryptovaluta, til at betale fees med for at spare penge. Så der er mange ting, jeg kan man sige, på en eller anden måde gøre bedre herinde. Men her ser man i hvert fald, her er der et eksempel på en short, de er angivet som rød herude, og her er et eksempel på en longs. Men bare for at vise, at bare fordi det er en short, betyder ikke, at det ikke er en profitable trade. Og igen, det er noget, jeg har stødt på mange gange. Folk forstår ikke det der, hvordan noget kan falde i pris, og man stadig ikke tjener penge på det, men det er simpelthen ordretypen, man har valgt på forhånd, som afgør det. Hernede ser man, fordi det måske er så relevant, men kan man trykke ind på de forskellige positioner. Det kan for eksempel være den her Bitcoin. Sådan der. Så ser man så traden, der foregår hernede. Og på den måde også hele tiden kan holde øje. Men i hvert fald, det er en traders platform, og det er det, som jeg på sigt kommer til at gøre tilgængeligt for andre. Det er, at hver gang mine de her bots, som man kan sige, de er alle sammen samlet jo hen imod den her platform. Det de gør, de starter og åbner og lukker trades, og det foregår jo herinde, hvor at man så får en masse data, statistik osv., som er så det, man kan basere sin investering på. Og det er jo så det, at jeg arbejder hen imod, det er at gøre tilgængeligt for andre, for at det skal være så, så brugervenligt, så enkelt som muligt, og noget man, som man kan sige, så jeg på en eller anden måde bliver lidt adskilt fra det. At det eneste, jeg leverer, det er trades, og så kan man beslutte for, om det er noget, man vil kopiere eller ikke kopiere. Og det gør man, nu bruger jeg den her platform en anden, men det er i hvert fald meget simpelt, det er egentlig bare at gå ind, og så copy trade, og så finder man så mig, hvis det er mig, man må kopiere, så vælger man, hvor mange penge man vil putte i, og så videre, og så kan man egentlig bare følge det. Men som sagt, så skal jeg nok sige til, når det bliver aktuelt. Jeg er stadig i en proces af, at jeg skal få sat alle tingene op, og jeg vil ikke, jeg skal ikke forestille noget, som ikke er sandt, og det er selvfølgelig, kan være lidt vanskeligt, når jeg kun har arbejdet med det her siden januar, og reelt har haft bots, der fungerer i 2 måneder nu. Så det er stadig meget egentlig premature, kan man sige. Men i hvert fald så har jeg bare et ønske om at præsentere
det som det er, og så skal jeg nok sige til, og jeg føler, at det er tid til, at jeg kan involvere andre, hvis de er interesserede der. Det var i hvert fald det, jeg lige havde at præsentere. Så håber jeg, at sig til, hvis jeg har nogle spørgsmål, eller det på nogle måde er interessant. Så finder vi ud af det. Hej.